Hej alle sammen og velkommen tilbage til en ny video. Så jeg har været i Fils i dag, så nu har jeg egentlig bare lavet et haul af, hvad jeg har købt. Så ja, nu kan jeg huske, hvad det var, jeg glemte at købe en ny hårbørste. Det var lidt dumt, men ja. Okay, så jeg kan bare lige hurtigt starte med den her vand. Jeg synes, den er grene. Og så den her surprise bag for Flying Tiger, og den åbner jeg til sidst. Og hvis I godt vil se mig, kommer jeg til at være på Korsvejsmarkedet. Her næste lørdag, tror jeg det er. Ja. Købte jeg de her falske negle. Og så købte jeg de her vatrundaller. Og så inden for, New Yorker, der købte jeg den her. Der står Sounds of the Sea. Og den kostede 60 kroner. Og hvis jeg skal sige det helt præcis, så 59. Men ja. Så den her inde i H&M. Og den kostede 70. Og så har jeg også købt den her inde i New Yorker. See you later. Og den kostede 59. Så ja, og så tror jeg ikke, jeg havde købt mere, men så købte jeg også bare lidt mad. Og jeg fandt ud af, at jeg bestilte forkert, men ja, det er lige meget. Okay, og nu skal jeg unboxe den her. Så ja, og hvis der er nogle ting her, som jeg synes, der ser virkelig spændende ud, og jeg ikke vil have det, kommer jeg til at sælge det til Korsvejsmarkedet. Så ja. Wow. I love it. Okay, så nu skal jeg egentlig bare åbne. Hvorfor kiggede jeg? Nå, okay, nu tager jeg så bare Lucky Dip. Okay, så jeg så noget. Nu. Den er kommet til at være en meget flot pynt inde på mit værelse. Påskekylling. Næste. Okay, jeg fik lige 2 ting op. Dagklistermærker. Jeg tror sådan en kalender ting. Okay. Ja. Spændende. Så den her stickerbook. Hvor der så er alle mulige klistermærker inde i. Også meget spændende. Og den er pakket ind.